bogen er dedikeret til min søster, som ikke hedder Alice. Det har jeg lovet at understrege hver gang. Jeg er ude og gå tur. Det vil sige, det er jeg i virkeligheden ikke. Jeg er på vej et sted hen. Men lige nu har jeg glemt hvorfor. Men det er heller ikke vigtigt, for solen skinner, og jeg er glad og et perfekt harmoni med mig selv, indtil jeg opdager, at verden har vendt sig, og vandet falder opad. Ilden brænder indad, stenene udvider sig, og luften siver ned i jorden med små hvislende suk. Og lige pludselig føler jeg mig helt urolig og tænker på, jeg kommer jo aldrig frem til der, hvor jeg skal hen. Og den tanke falder mig ind, at jeg måske skal prøve at gå hjem igen for at finde ud af, hvor det var nu, at jeg skulle hen. Det bliver bare lidt besværligt, når nu alting er i omvendt position. Altså beslutter jeg mig så for at gå baglæns, hvilket absolut ikke gør turen nemmere, dog en del sjovere. Og jeg husker pludselig, at jeg har fået en pose svampe med, som jeg har fået af Alice. Tag dem dog med, sagde hun. Og det gjorde jeg. Og nu åbner jeg posen og kaster et par stykker ind i min tørre mund, tykker hastigt. Og sekundet efter er jeg krøbet til barnestørrelse, hvilket jo slet ikke dur, for jeg har travlt nu, og jeg kommer ingen vejen. I hast tager jeg endnu en svamp fra posen og begår endnu en fatal fejl. Jeg tykker kun med den venstre side af munden, og så vokser hele den venstre del af min krop sådan, at jeg er halvt kæmpe og halvt barn. Det sætter hastigheden i vejret, selvom jeg er nødt til at hoppe på et ben for at komme frem. Og den anden halvdel af mig hænger som en dødvægt op i luften og brokker sig. Jeg vil ned og gå, bræler den lille. Det er tarveligt, jeg vil også hoppe. Faktisk ser det meget mere normalt ud, hvis det er mig, der hopper. Jeg vælger at overhøre den lille tudende mandsling, som er klistret fast på mig, og så prøver han en anden taktik. Jeg er så glad for, at du bærer mig, siger han. Jeg vil aldrig nogensinde igen gå på mine ben, så længe jeg har dig. Synes du slet ikke, jeg er tung? Hvor må du være stærk. Men det hjælper ikke. Hans fæle anslag brænder helt af på mig. Jeg er ikke sådan en narre og hopper ufortrødent videre, og tænker samtidig, nu ved jeg, hvordan siamesiske tvillinger må have det. Tænk at være linket til at dele krop med en, som siger A, hver gang jeg siger B. Hvor herre bevares. Måske skulle jeg bare simpelthen rive ham af, som den lille snylter han er. Og det kan jeg godt, for retten er på min side. Jeg er størst, og jeg sidder til venstre, så det er mig, der har hjertet. På den anden side skal jeg så tilbringe resten af mit liv med at hoppe rundt som en halv kæmpe. Og kan man det? Måske. Jo, det falder mig ind. Det kan man godt. Før den underlige dag har jeg levet som en halv mand for at kunne få lov til at blive en hel mand. Så det er absolut muligt. Men før jeg lå frem til en blodig sømmerlemmelse af min krop, ser jeg en taxa. Sluger resolut endnu en svamp, og den øjeblikkelige metamorfose efterlader mig som en høj smuk mand, der præger vognen med filfægten arm. Den kører straks ind til siden, så jeg kan kaste mig ind på bagsiden. Kør for satan, vi har travlt. Jeg ved ikke helt endnu, hvor jeg skal hen, men bare kør, jeg finder ud af det. Den anden halvdel af mig er blevet stum, eller måske bare tilfreds, for der er i hvert fald ikke noget brok fra den side. Chaufføren vender smilende hovedet mod mig, mens han spørger, om jeg har så travlt, om jeg ikke har tid til en drink hjemme hos ham. Og da jeg ser, det er Joe Blunt, den hemmelige agent, som sidder der med sine gennemtrængende blå øjne og giver mig et tilbud, kan jeg jo kun sige, at jeg har overhovedet ikke travlt. Han lægger ruten om til en motorvej, der fører ud i galaksens yderste ende, hvor han selvfølgelig bor på et 5-stjernet hotel. Hele vejen op i elevatoren kan jeg kun tænke, det var vel nok heldigt, at jeg valgte den rigtige svamp denne her gang. Og mens vi ligger der tæt med tungerne slynget omkring hinandens kønsdele i en luksuriøs seng, og mit blik falder på den flaske champagne, der står på køl, som selvfølgelig er en Dom Pérignon 55, husker jeg pludselig, hvad det er, jeg skal. Og må afbryde seancen. Hoppende på mit ene ben for at komme ned i mine bukser, spørger jeg Mr. Blunt, om han ved, hvor der ligger en bar, hvor man kan læse digte op. Han kigger nøje på mig og siger så med et venligt smil, som om han er helt vant til at få afbrudt en god gang oralsex på den måde.
Jo da, der ligger en lige her rundt om hjørnet. Det er et sted, hvor man kan høre jazz og få kold øl serveret af unge mandlige bartender, som elsker musik og i øvrigt er ret sexede. Ja, råber jeg begejstret. Det er jo den, og giver ham et hurtigt kys på munden. Vi ses en anden gang, skattemand, og jeg løber ud af døren, ned ad trapperne, rundt om hjørnet, op ad trapperne og ind på bemidte par, hvor jeg opdager, at jeg kommer lige i tid til at nå en iskold fadøl, før jeg skal læse op. Og hvis I ikke tror på den her historie, skal jeg jo ikke bebrejde jer. Jeg mener, hvor tit er det lige, der kommer en taxa, når man allermest har brug for den. Jeg har senere hørt, efter jeg har forladt Joe Blunt i den luksuriøse seng, ligger han stille en tid med hovedet hvilende på sin muskuløse overarme og sukker dybt og funderer. Sikkert dog en sexet mand, tænker han. Hvorfor han havde så travlt, og måske skulle jeg alligevel overveje at skifte mine seksuelle præferencer. Jeg ved jo, præsten ikke ved, for de er jo ikke ondt af, og skulle det endelig ske, at der er nogen, der lugter lunden, så kan jeg jo altid skyde et par stykker af dem. Godt tilfreds med denne beslutning sætter han sig op, tømmer flasken med Dom Perignon 55 i et drag og hopper resolut i sit jakkesæt. Der er ting, der skal gøres. Kriminelle bagmænd og multinationale skurke, som må og skal afsløres, eventuelt tæves og elimineres. Men ikke nødvendigvis i nævnte rækkefølge. Samtidig et andet sted i byen har jeg læst mit digt op. Skyllet efter mig indtil flere glas fadøl, flirtet hemmeløsløb af alt, hvad der kom i nærheden af, inklusiv tjeneren. Og da jeg forlader den meget omtalte café, er min gangart ikke helt stilren, og jeg overvejer derfor, om jeg har fået tilbagefald til min tidligere gestand, den siamesiske tvilling. Men nej, alt er i orden. Jeg er stadig en smuk ung mand og fortsætter målbevidst hen mod den intergalaktiske afkørsel i håb om at få et lift. Her er der jo en vis mangel på køretøjer, så jeg ruster mig til en lang gåtur. At køre i bil med Joe er altid en oplevelse. Man kan bedst beskrive det som en nær dødsoplevelse. Der har dog vist sig, at både Joes hensynsløse kørsel og hans forråd af sjofle bandeord passer rigtig godt sammen med både den italienske og sicilianske trafik. Her er der ingen, som overholder fartbegrænsninger, og man skal være en yderst mulig sjæl for at krydse gaden til fods. Endnu har jeg dog ikke set trafikuheld og overbevist om, det er fordi alle bilister kører direkte røden. Men stærkt går det, og sikkert en time senere parkerer Joe bilen foran et stort prangende hotel, Americano. Vi skal ind her og meddele han kort. Han henter en stor kuffert på bagagerummet, og sammen går vi ind i lobbyen. Stedet er ikke nær så prangende set indenfra, nærmest temmelig luret. Og i receptionen sidder en ung filippinskplaget mand, som for nærværende mest ser ud, som om han er ved at planlægge sit eget selvmord. Han genkender dog sin sansers fulde brug, da Joe lettere og brutalt knaller holden i disken og forlanger nøglen til værelse 22. Så er du lige for, at vi får et par øl med op, spørger han mig med et par lille smil i mundvigen og trager afsted mod det, der åbent er vores rum på det stykkede sted. Den så modige unge mand har forstået ordren. Han åbner straks et større køleskab, der troner i reception og stiller 2 iskolde halvliters øl foran mig. Glas, spørger han på grydens rand, og jeg kan berolige ham. Det har aldrig været nødvendigt at bruge den slags for hverken Joe eller undertegnet. Men mindre selvfølgelig, det handler om en dry martini. Jeg er lige ved at forlade ham, men får et lyst indfald. Du har vel ikke nogen af de sjove cigaretter? Spørger jeg, og han kigger undrende op på mig. Du ved, dem der man får både grine og ædeflip af. Tigeren falder, og han åbner en skuffe og smider en pose på disken foran mig. Du må få mine, siger han. Jeg bliver sgu ikke glad af dem. Jeg siger mange tak, men han er allerede tilbage i sin katatoniske tilstand og planlægger åbenbart stadig et selvmord. Det kan jo godt være, det er hans hobby. Tænker jeg, lidet berørt. Nu er jeg jo i dagens anledning blevet opgraderet til agent. Men så er der jo ikke tid til den slags følerier. Da jeg træder ind ad døren til værelse 22, bliver jeg mødt af Joe, som er ved at klæde sig af. Det vil sige, at han er tæt på at være nøgen, kun iført sokker og slips, som han er ved at binde op. Nå, siger jeg lidt og paf. Skal vi nu igen? Og begynder at ligne mine bukser ned og smide jakken. Joe ser på mig med opgivende øjne. Nej, dit lille sexdyr, jeg er bare ved at klemme om.
Okay, mumler jeg og føler mig endnu en gang totalt fremmedgjort fra situationen. Siden hvornår at Joe begyndt at afvise en mulighed for at vise din maskuline kunde med netop det specielle håndholdte våben. Jeg er jo undercover, forklarer han, og åbner kufferten, hvorpå han fremtruller en sort, lårkort kjole, selvslidende netstrømper og en blond paryk. Det er vel ikke sådan, du er god til at lægge make-up? Spørger han forhåbningsfuldt, men jeg må desværre skuffe ham. I og med, at jeg aldrig rigtig har forstået konceptet make-up, har jeg følgelig heller ikke beskæftiget mig særlig meget med det. Men det påvirker ikke Joe. Han skruer sig ned i kjolen og strømperne, hvilket afsted kommer en hel del videre. Tøjet er ikke lige skræddersyet, siger han. Du skal nok lige gøre noget ved den der, siger jeg og peger på hans skridt. Hvad? Joe ligner et meget stort spørgsmålstegn. Ja, du har en ret afslørende bule foran på kjolen. Læg den ind mellem benene og tag et par trusser på. Jeg finder et par i hans kuffert, som helt sikkert ikke er Joes størrelse. Men efter en del hoppen på stedet og med min venlige hjælp får vi kamufleret den genstridige genstand. Du tager en dyb slurk af sin øl, lægger et par brystindlæg ned i kjolen, udringning, eller rettere sagt, han maser dem ned. Ingen tvivl om, at de skal nok blive siddende. Joe træsker ud på badeværelset, hvor han begynder at foretage en del underlige grimasser med sit ansigt foran spejlet. Joe, synes du ikke, du skulle indvige mig i planen, siger jeg. Og mens Joe lægger et meget tykt lag make-up hen over sin skægstube, opruller planen i meget præcise detaljer. Vi to, mand og kone. Kl. 12 har vi aftalt nede i hotelbaren. Der skal vi møde en mand, som er involveret i ulovlig våbenhandel i stor skala. Vi drikker champagne, jeg flirter med ham. Du skal bare sørge for at holde samtalen gående. Og se professionel ud. På et tidspunkt får jeg lokker ham ud på toilettet, hvor jeg tvinger ham til at fortælle, hvor gemmer han missilerne, hvem er hans medhjælpere, og hvorfor er han sådan en idiot, at han kan finde på at skrive det i en e-mail. Siden i vindueskarmen, mens jeg ryger, må jeg indrømme, det lyder besnærende enkelt, og dog kender jeg Joe ret, vil der uværligt opstå nogle komplikationer. Hvordan ser jeg ud? Spørgsmålet kommer fra den lille græsag, som kommer valsen ud fra toilettet. Jeg må indrømme, selvom jeg ved, at Joe er imponeret. Hans øjne er omkranset af falske øjenvipper og stewardesseblå øjenskygge, hvilket får hans egen blå øjne til at stråle. Eller måske tager jeg ikke helt fejl, hvis jeg formoder, at han godt kan lide at have en kjole på. Giv mig lige den cigaret, siger Joe, og tager nogle dybe drag af den. Han bakser på ryggen perfekt på plads, og efter at have tjekket sig selv i spejlet, både fra siden og forfra, nikker han tilfreds. Det skulle kunne gøre det. Joe, det er vel ikke sådan, du har et par handsker med. De der skåle af hænder, du løber rundt med, det passer ikke så godt til resten. Nå, brummer han godmodigt. Du plejer da ikke at have noget imod størrelsen, min dreng. Men op ad kufferten kommer der et par sorte kniplingshandsker. Tilfreds. Joe vinder og drejer sig foran mig. Jeg må indrømme, jeg er lidt paf. Godt, siger han. Vi må helst komme ned i hotelbaren. Jeg vil vide på, at som den smok han er, så er han der allerede. Joe vrider sine fødder ned i et par sorte stiletter for at fuldende billedet, og så bliver jeg lidt hed. Joe er ikke nogen høj mand, og jeg har under dødstrusler måtte love, at jeg aldrig ville fortælle det til nogen. Men det høje hæle giver ham altså et ekstra pift. Okay, let's go. Joe tager mig selvsikkert under armen, og i det vi træder ud af værelset, siger han, jeg vil altså ønske, du ville finde et andet cigaretmærke. Det smager jo rent af helvede til. Joe peger på et snævert hul i jorden. Aurelie kravler ned her. Vi bliver nødt til at tage den samme vej, hvis vi skal finde hende. Du går først. Nej, det gør jeg ikke, protesterer jeg. Dine 90 kilo muskler skal i hvert fald ikke ramme mig på bunden af et hul. Joe himler med øjnene. Hvor er du dog besværlig i dag. Med et opgivende suk presser han sig ned gennem hullet. Han forsvinder, og sekundet efter at høre et højt plask. Kom bare, lyder ned fra hullet. Har lidt vådt, men der er masser af plads. Lad mig glide helt ned forsigtigt, og med god grund, for nu kan jeg lige pludselig godt huske, hvorfor jeg aldrig vil mere op i rutsjebanen som barn. Nedad går det i en vis fart, og jeg lander i noget iskoldt vand ved siden af Joe. Kan man bunde her? Spørger jeg ængstligt. Jeg har jo ikke en svømmevinger på.
Du kigger undrende på mig. Du behøver ikke være bekymret, du er jo sammen med mig, og så er der jo ikke noget, der går galt. Og nej, du kan ikke bunde. Det var nok ikke de mest velvalgte ord, for jeg kan omgående mærke, at vandet begynder at suge mig nedad. Panikslagen begynder jeg at bebaske med armene, så jeg sprøjter på Joe, og han begynder at sprøjte tilbage. Og før jeg har set mig om, er jeg ufrivilligt blevet medvirkende i en vandkamp, og jeg glemmer helt min panik, fordi det faktisk er meget længe siden, jeg har leget med Joe, som ellers er en meget alvorlig mand. Løgne stopper dog, da en stemme gælder i grunden. Hey, I to spasser, kom I ikke lige for at redde mig? Den historie må de selv klare, og gå lidt op mod skovbrynet, hvor jeg til min forbavselse opdager en lille lyshåret pige, der sidder i græsset og kæler for en sort kat. Hej, siger jeg, og lader mig duppe ned i græsset ved siden af hende. Hvad laver du her? Pigen kigger op på mig og siger alvorligt. Jeg er løbet hjemmefra. Jeg vil ikke bo sammen med min far mere. Det kender jeg godt. Så er det måske dig, der bor oppe i det store hus. Og mens jeg læner mig tilbage og kigger op i himlen, fortæller pigen, at hun har boet i grotterne et stykke tid, men synes, det blev lidt for kedeligt. Der var ikke så meget lys, forklarer hun, og så savner jeg også min kat. Og det er dig, der lagde katten i bagagerummet, spørger jeg. Mest af nysgerrighed, fordi jeg har længst opgivet at finde hoved og hale i det her plot. Ja, fordi jeg vil gerne have, at I skulle finde mig, og det har I nu. Pigen kigger på mig med store øjne og smiler. Og så tænkte jeg jo lige, at så kan jeg jo komme hjem med jer. Ja. Kan du se ham, der slår nede ved bilen? Vi bliver lige nødt til at snakke med ham det. Og så hende den sure dame. Jeg kastede sten efter hende ned i grotten, fordi hun rodede i mine ting, visker pigen. Jeg tager en hurtig beslutning, griber om hendes lille snavsede næbe, og vi begiver os ned til det råbende par. Katten følger efter os, åbenbart ikke helt fast i situationen for dens hele stritter. Jeg er sandt at sige heller ikke på toppen, men skulle alt gå i fisk, har jeg stadig lidt fjolletobak. Joe og Aurelia ser ud til at være på nippet til at overgå til nonverbale midler, fordi en af dem skal jo have ret, men skænderiet forstår at bræt, der står foran med et barn i hånden. Synkront udbryder de. Hvad? Hvem er det? Jeg slår ud med hånden, og det går for mig, at jeg faktisk ikke har spurgt pigen, hvad hun hedder. Hun kommer dog i forkøbet, og mens hun hopper glad på stedet, vælter det ud i en lindenstrøm. Jeg hedder Silvia og bor oppe i det store hus, men det vil jeg ikke længere, fordi jeg kan ikke lide min far. Han er rigtig dum. Og ham der, jeg peger over på mig, har sagt, at jeg gerne må komme og bo hos jer. Joe løfter det ene øjenbryn og kigger lettere desorienteret på mig. Det er helt sandt. Jeg sagde til Silvia, at vi skulle snakke med dig først. Stammer jeg frygter inde i det vredesudbrud fra bemildte herre. Joe slår opgivende ud med armene. Hvorfor ikke? Siden vi nu er blevet belemret med både en hund og en kat, hvorfor så ikke et barn? Du kommer selv til at passe dem. Du er altså ikke til. Men Aurelia har en anden mening. De lille møgeunge. Nå, det var dig, jeg skulle finde. Kan der så se at skubbe hjem lige nu? Jeg vender mig om mod Joe, der betragter mig med sine klare øjne, der denne morgen nærmest er blå som kornblomster. Så du er ikke vred? Nej, faktisk ikke. Jeg synes, vi skulle snige os ud i bad, inden alle dine fans vågner, visker han med et lille smil. Meget forsigtigt sniger vi os ud af sengen og når hesten helt hen til entrédøren, hvor Joe kommer til at træde på netop det gulvbræt, der knirker allerhøjest. Virkningen er øjeblikket. Silvia, den lille pige, vågner med sammen. Hej, råber hun glad. Er det morgen nu? Joe og jeg kigger opgivende på hinanden. Okay, plan B, siger Joe tørt. Han ser på Silvia, som ræser rundt i soveværelset med både hunden og katten. Vi går ned til Papageno og spiser morgenmad.